primære YouTuber. Her sidder jeg så udenfor med et hej YouTube-bruger. Det er mig. Ja. Her sidder jeg så udenfor, som I kan se. Jeg skal nok lave flere YouTube-videoer, altså når jeg selv vil, og når jeg får hørt mit arbejde, fordi vi har udstyr til det, og så skal jeg måske hjem og spille Xbox, når jeg kommer hjem, fordi der mangler et bord med andre Xbox-kontoen og på Facebook og det. Men nu er jeg i hvert fald på vej opad. Og det her, det er så den anden udgang, som vi kan se, så kom. Og her der er der en masse affald og sådan noget her. Det skal vi så ikke gå på. Nu skal vi simpelthen op på første sal. Og som I kan se her, er der alt det, vi har lavet, og vi kan også se her, og der arbejder lidt andre end, og det er ikke så vigtigt, nej, det er det vigtige, hvor jeg arbejder, herinde arbejder, og der er Morten, en af Morten, end I kender, sådan her, og, nå, nu vil jeg sætte mig til at høre lidt musik sammen med ham, så det var bare det. Det er fordi, jeg vil optage en ny YouTube-video. Okay. Nå, men det var alt for os, men hej hej. Det er video.